YouTube, og velkommen til en dansk minigame i Minecraft episode. Et eller andet. Sammen med Lukas! Whee! Ja, så er det Philip. Ja, i dag skal vi spille Egg Wars, og vi er rimelig meget fanget, og på den her tier. Det dropper! Woohoo! Ja, vi må hellere bare gå ind i gamet, og IP'en burde stå i beskrivelsen, hvis jeg ikke glemmer det, så vi ses ind i gamet. Woo! Ja, Vi hej. starter fagklasse. Ja, jeg starter med fagklasse. Det er utroligt. Ja, vi er tilbage. Det her. Ja, det er det andet forsøg. Nej, det er... Nå ja, det er ikke andet forsøg, det er så meget første. Ja, vi kunne da aldrig finde på at fail så meget. Ja, og vores anden taktik, den var lidt dårlig, så nu ved I jo ikke rigtig, hvad taktikken var, men ja, vi har en anden taktik. Og det er egentlig meget godt. Og så lige her lidt. Dum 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 dum. Okay, vi skal lige have noget mere jern. Ja. Og helt glemt. Okay, og vores plan er, at vi tager lige nogle læderarmor, jeg tager et træsværd og skynder mig at bygge ind til midt. Og så... Og jeg skal nok dække ægget. Jeg kommer til at tage et screenshot, det var ikke skidt. Ja, jeg ved ikke, hvis I ved det, så skriv venligst lige ned i kommentaren, hvordan man fjerner den. Det er bare, ja, det er den der sine shift, eller det er det for mig, hvad? Giv sådan her. Lige må jeg få lidt jern. Ja, Vagn, du kan få den lige her. Jeg mangler kun... Hvad for 10? Sådan der. Ja, Philip, kan du ikke opgradere den anden jerngenerator også? Har vi en anden jerngenerator? Jamen, kan du ikke huske... Nå, det er den der, som jeg aldrig bruger, fordi jeg glemmer den. Ja, det er lidt det der... Den er faktisk lidt god, men... Hvorfor den er lige her? Philip, jeg dækker ægget til... Ikke på grund af, at jeg ikke stoler på ham eller noget. Men der er vist nogle gange, vi har tabt på grund af det. Ja, og det vil sige første forsøg, og det er det andet. Nej, jeg mener det her, det er første forsøg. Nej, og forresten, en gang skulle I have set Philip. Selvom vi ikke havde hvad nu det hedder, obsidian, var det alligevel den, der var størst. Philip pankede kage ind i den og sådan noget. Det er meget godt. Ikke spørge mig, hvordan han fik kagen derinde, men altså, alligevel. Der er faktisk nok til jernsvær. Ej, jeg skal lige se. Ja. Sådan. Hey, Philip. Og ikke på grund af, at vi bare vil prøve at gøre det umulige at vinde. Seriøst. Jeg vil så godt bare prøve at vinde sådan et her game. Ja, okay, vi har da vundet 2 gange. Jeg kan i hvert fald huske, at vi har vundet 1 gang, og der var vi bare mega gode, kan vi fortælle jer. Vi havde kun læderarmor, og vi vandt. Det var kun fordi vi var mega nederen og skubbede folk ned fra deres platform. Ja, vi kom bare så for alle vegne og sådan noget. De havde ikke nogen steder at flygte hen. Sig det er mange bloks, der Philip, kom tilbage til vores ø! Philip, kom tilbage til vores ø. Der er nogen, der prøver at angribe. Skal vi tage dem ud? Philip, jeg har jernsvær. Så ved jeg ikke med dig. Philip, bygger du ind og smadrer dem? Ja. Og det er sådan, man gør. Det er sådan, man får dejligt meget jern. Det er sådan. Hvad er det for et hold? Orange? Okay. Team Orange. Yeah. Det er faktisk også en af mine yndlingsfarver. Så godt, vi eliminerede dem. Ja, okay. Vi skal lige... jeg blev lige teleporteret tilbage der. Okay, Og Philip, nu fat i 2 guldgeneratorer. Går du lige tilbage til basen, fordi jeg tænker, at jeg går ind i midten og skaffer nogle diamanter. Bare lige sådan 5, og så skynder jeg mig tilbage. Ja, eller 10 eller sådan noget. Jeg ved er du hjemme nu? Det er mega vigtigt. Ja, men jeg prøver at lade være med at komme. Jeg nok blokke igen. Nej, der er en grøn. Lukas.
Philip, prøv lige at kigge over til venstre, hvor jeg tror, de i hvert fald prøver at angribe os. Nej, pas på. Du havde nok beskyttelse, Lukas, du redder os lige. Prøv at se, han smadrer bare rundt om. Det er godt, vi har så meget beskyttelse. Og jeg kan ikke forstå, hvorfor Philip godt vil være på hold med mig. Vi skal overdække ægget. Jeg gik ind i shop. Hey Philip, prøv at kigge ned. Philip, kan du lige holde øje inden for midten? Og prøv lige at dække det mere til, på grund af at jeg kommer med noget mere jern. Vi skal okay, jo så bare jeg dækker ægget mere til, og så bagefter så går jeg ind i midten, eller hvad? Jamen, det er på grund af, jeg tror lige, at skaffe lidt mere guld, så vi lige kan få et obsidian af, i hvert fald. Forresten, jamen, det er lidt dumt at dække det så meget, men altså, i denne her map, ja, der er lidt det. Der er nok cirka 25 blocks mellem hinanden. Ja. Philip, du skal ikke gøre, ligesom du plejer. Du er mega irriterende på den der måde. Og hele mappet op med sandstone. Det skal vi faktisk prøve. Men, ja, altså, det der, jeg fortalte om det der med platformen. Det der med, at man bare kan have en uendelig base, der man aldrig kan finde noget. Det er måske lidt dumt i den der bane. Ja, altså sådan de nemmere kan komme hen til. Og Philip, du kan godt dække op. Du kan godt smadre de steder, hvor obsidian skal være på grund af. Jeg har nok. Det var så tæt på, at jeg fandt noget at døde. Okay, jeg går ind i midt. Passer du på? Nej, vent lige, Philip. Jeg vil godt lige have dig imens, jeg gør det her. Imens du går hvad? Philip, kan du lige smadre ind, sådan jeg kan lægge obsidian? Nu er det bare lige spørgsmålet, hvor det er henne. Okay. En typisk dig. Så ender det bare med, der kommer ind. Okay. Ja, der er derfor, jeg godt gad at have dig her. Philip, kan du lige sætte en blok, så jeg kan sætte den øverste? Vent, Philip, prøv lige at fjerne dig. Yes, så. Philip, der er en over fra den anden side, som prøver at gå hen til os. Er du klar til at tage dem fra luften? Jeg bygger op i træet, og så tager dem op fra. Er du med på det? Og så sig lige noget, hvis de prøver. Du skal ikke stjæle min idé, Philip. Det er det, jeg tænker på at drille dem med. Ja, men nu går jeg over til dem. Okay, jeg laver bagangreb. Yes, Philip, sådan. Vi har tabt. Game over for you. From you. Og for... Altså nu er det bare i den civilisation, man opdager, der er 100, der løber ind fra midten hen mod en. Altså ikke på grund af, at vi har prøvet det. Shit, de har allerede obsidian og det hele. Lukas? Kan du hjælpe mig? Ej, du er nødt til at komme tilbage. I kisten ligger der en god pickaxe til dig. Nå, men vi fik i hvert fald dræbt den der person. Nej, Philip, lad være. Hvorfor skulle du absolut lige nå at hoppe tilbage? Philip. Jeg bare roligt, jeg har lavet en platform deroppe, så vi kan komme derop. Okay, giv mig en pickaxe. Philip, vi kunne have gjort sådan, at hvad nu det hedder, at de ikke engang... Jeg kunne bare have hoppet over på den ø, du var på, og gjort sådan, at jeg gav dig den. Ja, okay. Og så planen er lidt... Philip, er klar til at invadere den? Ja, jeg skal lige ovenover. Jeg skal faktisk mere ovenpå, hvis det skal være rigtigt. Hvis det skal være rigtig invadering. Jeg prøver bare at skaffe sådan nogle flere blocks og sådan noget. På grund af, det er bare det der med, så til sidst står du sådan. Nej, jeg mangler lige 2 blocks. Så kunne jeg have gjort det eller andet mega sygt og sådan noget. Jeg ved ikke. Nej, jeg faldt ned! Philip, du kan lige gå over på den anden ø, faktisk. What? Der stod, jeg blev dræbt af ham. Jamen, det var på grund af, at han slog dig sidst. Onde menneske.
Philip, du kan bare gå over på den anden ø, vi har ved siden af os. Nej, han kommer nu. Hvorfra? Må jeg godt lave et jernsværd? Jeg laver et jernsværd. Jeg er ligeglad. Hvorfor skal du altid spørge mig? Det er sådan, du ved godt, jeg er faktisk lidt ligeglad. Bare som hvis vi begge to dem ikke får. Okay, sådan her. Jeg gør lige sådan her. Philip, han kommer hen til os. Okay, jeg må nødt til at lige lave noget armor, ellers skal jeg simpelthen ikke overleve. Hey Philip, hvad siger ræven? Den siger... Oh shit, hvad skete der lige der? Okay, fuck, han var så ondt. Ja, jeg var ondt, hedder det. Philip. Jeg tror ham ned. Skynd dig! Vi skal bare skynde os hen til hans base. Og nu du der sæk. Ja! Så jeg hoppede op for luften og ned. Ingen af dem så mig. Selvom hvad nu det hedder, jeg havde en indtækket op. Nu er de alle sammen døde. Wow, vi kan måske vinde. Vi vinder. Ja, så står det lige om lidt i chatten. Philip og Lukas Husny. De kommer. Jeg har ikke nok tid til at dø. Jeg har tisset for mig. Kisten var usynlig for mig. Kisten er usynlig. Det er godt. Nej, Philip, jeg mangler 8. Hvad nu det hedder? Guld. Ja, her. Philip, vi burde virkelig smage. Okay. Jamen, det er også godt, jeg har fået mere, end jeg faktisk skulle bruge nu, men på grund af, så kan jeg også købe nogle golden apple. Jeg har brug for et golden apple. Så tag den ene, så har jeg 2. Philip, jeg har 2 her. Ja. Jeg tænker lige der. Og I kan se mig og Philip, vi arbejder godt sammen. Kan vi slå det her nu? Og ikke mest på grund af, at det her er den bedste runde, vi har haft indtil videre sådan i starten efter, vi vandt sidst. Ikke på grund af, at vi nok har taget 10. Selvom det her nok ikke lykkes, så skal den nok stadigvæk på YouTube. Ja, og Philip, hvad? Skal jeg gå ind i midten? Ja. Eller nej, der er en diamant. Jeg så de der dudes derhenne. De har en diamantgenerator derhenne. Nå, det har de jo. Det er 100 på grund af, hvordan skulle vi skal bare en ø mere til venstre for den ø, vi lige har, altså Zion, altså det der blå. Jeg faldt ned og døde. Pis. Jeg hader det her spil. Hvis der er noget, jeg hader mere i andre spil, så er det at falde ned og dø. Ja, man får ikke sådan en god følelse. Lukas, her, du kan lige få et jern. Nej, bare læg det i kisten. På grund af, at jeg går lige hen. Eller nej, det var... Okay, det kan være vores sikkerhedssværd. Og nu kan jeg se kisten. Dejligt. Ja, bare roligt, Philip. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg skal bare lige have noget ressourcer. Jern. Jern. Altså, jeg vil sige, at vi er rigtig ondt. Som hvad nu det hedder, hvis der kommer en og lige stjæler alle de vores kister. Så skal vi tage os op. Stjæl? Ja. Det er ikke så godt. Philip, er det først nu, du har opdaget det? Det bliver... Ja, lad os sige. Jeg er rimelig ny til det her. Okay, jeg står. Nå, Philip, jeg troede dem. Philip, jeg troede, du sagde dem. Nej, pas på, der er nogen. De gemmer sig bagved dig. Skub dem ned. Gå ud på platformen her. Gå ud på platformen. Skynd dig. Jamen, jeg lægger dem ikke meget. Wow! Han havde knockback på. Philip, bare hop ned og dø, bare hvis du dræber ham. Jeg fik ham. Hvad? Var det den sidste? Ja, okay. Jeg vil bare sige, det var et perfekt game, og jeg vil bare sige hej, og vi ses en anden gang. Hej.